Jeg hedder Mikkel, og jeg har en rygmarvsskade. Det vil sige, at jeg er lammet fra brystkassen og ned efter, og delvist lammet i armene. Fuldstændig ingen fingerfunktion. Det betyder, at jeg skal hjælpe til meget i dagligdagen, men har fundet ud af, at jeg dog godt kan sejle kajak. Og det er første gang i dag, jeg har prøvet at sejle i solo kajak. Den her video handler om, hvordan vi vil løfte Mikkel ud af hans kørestol med en stationær kran, og derefter få ham ned i kajakken, og så få ham ud, få ham fixeret i kajakken, så han kan holde balancen. Og derefter så tager vi ham op af kajakken igen. Og kranen her, den er til brug fra en strandkant eller en bassinkant, som vi kan se her. Mikkel, det vi gør nu, det er nu, når vi har dig op og hænge sejlet, så lifter vi dig op. Så låser du kranen, kører du kørestolen væk, lægger et par måtter ind, trækker kajakken ind, sænker dig ned i den, og så får vi resten fast af kajakken, så du kan holde balance. Okay? Er det bare her, jeg skal være, eller? Ja, det er dit. Jeg låser stolen. Jeg har lige kommet en strop i den her. Den her skal under den her. Ja, jo. Ja. Godt. Så hænger du til tørre. Er det okay? Meget vigtigt med den strop. Den der, det er den, du rykker i, hvis du skal ud. Hvis jeg skal ud, ja. Så slår du den lidt. Okay. Okay. Yes. Er du klar til at betyde selv? Ja. Ja.